ikke blue motion, det er slow motion. Ja, men hellere langsomt og sikkert. Jo. Har du hvor meget kamera? Har du kapacitet? Har du? Aner det ikke. Det er firmatelefonen, jeg fik den for en måned siden. Jamen, det er bare... Du skal regne med 10 minutter. Og filme på hende. Ja. Henne i dag med kamera? Hun er hjemme sammen med stiklingen. Nå, ja. Fordi de har lovet rigtig møgvejr. Ja. Og vil du være 2,5 år gammel, så skal jeg heroppe og sidde og... Det er møgvejr, der holder heller ikke. Altså, så lurer mig, så havde hun også stået og taget det. Ja da. De plejer at være rigtig gode. Var I med over i Valsø her sidste år? Jeg var ikke. Da hun kom hjem derovre fra søndag eftermiddag. Ja. 3300 billeder. Meget godt. Det var fra fredag aften til søndag eftermiddag. Ja. Da hun begyndte allerede på vejen hjem, og redigere, da vi kørte. Ja, hold da op. Sådan en almindelig landstidsturnering, simpelthen hjemme i klubben, hun er med med. Så laver hun 1700-1800 billeder. Ja. Ja. Jamen, jeg har været med ham hjem hver gang. Der var jo en nede i klubben, fordi hun sælger dem for en 10 stykke, så de printet ud af det hele. Ja. Der var en nede i klubben, der mente, at hun bare havde lov til at have dem, hun ikke betalte for. Så sagde